Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg er lige ude og løbe en dejlig lille tur herude i solskinsvejret i Nordhavnen på et af de små hemmelige steder. Se, jeg coacher jo en del og laver en masse foredrag osv. Jeg har faktisk også en del med iværksætter og selvstændige gør. Og en ting, som jeg har bemærket, er, at der er rigtig mange, der gerne vil være selvstændige eller starte sin egen forretning op. De siger sådan lidt, ej, hvor kunne det være fedt at starte sin egen forretning, fordi når man er selvstændig, så kan man jo bare, du ved, sætte kryds i sin kalender om morgenen, så kan man sove længe, og du ved, ligge og putte med børnene, og du ved, tage Sjælland, Sommerland, og hvad fanden man vil. Men sådan er det altså bare ikke. Der er også nogen, der siger til mig, at det kunne være super fedt at blive selvstændig, fordi det giver så meget fritid. Og siger, fritid? Altså, det giver lige så meget fritid at være selvstændig, som det giver fritid at få børn. Det er nemlig lige med nul. Det kan godt være, du har nogle muligheder for at disponere din tid anderledes. Men problemet er jo bare, at hvis du sætter et kryds i kalenderen torsdag morgen og siger, at der vil jeg rigtig gerne bare sove længe. Ved du, hvad der så sker, når du er selvstændig? Så tjener du lige præcis så mange penge her. Og der er ingen selvstændige, specielt ikke i opstartsfasen, der sætter et kryds i kalenderen torsdag morgen bare for at ligge og sove længe. Fordi så ved du, at du går glip af pengene. Og når man er selvstændig, så skal du bare vide én ting. Det er, hver evig eneste morgen, du vågner, så er du på nul. Så skal du starte helt forfra hver dag. Derfor er det pis vigtigt, at man lærer at brande sig selv, positionere sig selv, være sælgende i sin adfærd, markedsføre sig selv og være fucking overalt. Du skal være Finn Holger. Så du skal bare vide en ting. Når man er selvstændig, så giver det altså ikke mere fritid. Det er bare benhårdt arbejde hele tiden. Og hvis du tror, at du bare kan starte på arbejde kl. 9 og så gå hjem kl. 16 og hente ungerne og være sammen med din kæreste osv., så kan du godt tro om igen. Jeg kender simpelthen ikke nogen, der har en succesfuld forretning, der de første 3, 4, 5 år bare har kunne hente og bringe og aflevere børn, eller få børn og have verdens bedste parforhold. Jo, der er måske nogen, der har det, men det er de færreste. Ved du hvorfor? Fordi når du er selvstændig, så har du hele tiden 100% fokus på din forretning. Og ved du hvad? Jeg oplever tit, der er mange, der siger, jamen det kan jeg godt forstå, eller godt sætte mig ind i. Ved du hvad? Altså, det at blive selvstændig er en helt anden verden. Og jeg har venner, der har siddet på kontor og alle mulige steder før. Nu er de blevet selvstændige, så siger de, nu kan jeg godt forstå, hvad du har sagt før i tiden. Fordi når du er selvstændig, så er det noget helt andet end at være ansat. Ikke fordi der er noget forkert i at være ansat, slet ikke, men det er bare for at være selvstændig, så er det bare noget helt andet. Fordi at 90% af det er oppe i dit eget hoved. Det er der, du bekymrer dig. Du ligger og snurrer rundt om natten, og nogle gange, hvis der ikke er noget at lave, så er du pissehammerne bange og bekymret og frygter og alt muligt. Så det er bare mega hårdt arbejde. Så derfor så skal du bare vide, at hvis du skal være selvstændig, så skal du bare vide en ting, det er knaldhårdt arbejde. Og du kan ikke bare ligge og sove længe. Du kan ikke bare lige have det perfekte liv og gå ud hver weekend, som mange andre gør. Du skal også betragte dig selv som selvstændig og iværksætter som en professionel atlet. Det vil sige, at hver evig eneste gang, du skal spille en kamp, så skal du altså gå tidligt i seng. Så skal du spise sund. Så skal du træne. Så skal du ud og løbe, som jeg lige har været nu. Så skal du sørge for, at du er en topatlet. Fordi det kræver energi. Og det kræver viljestyrke. Og det kræver ukuelighed. Det kræver passion. Det kræver, at du har lyst til at gøre det. Og det kræver også en anden ting. Det kræver at hver evig eneste gang, du går på arbejde, og du får en afvisning, eller laver en fejl, eller et nederlag, eller kunder, der ikke vender tilbage, eller du har et møde med nogen, og de siger nej til det, du har, så skal du simpelthen trække dig selv op igen. Du skal være i den grad være i stand til at kunne håndtere dig selv. Så jeg tror på, som jeg plejer at sige, at 85% er en succes, og det at være selvstændig, det er psykologisk. Det er op i dit eget hoved, det hele. Så du er nødt til at mindsette dig selv på, at det er bare fucking benhårdt arbejde hele tiden. Når det så er sagt, så vil jeg sige, når du har en forretning, og du har gjort alle de ting, som der skal til for at blive en succes, så er det faktisk et fantastisk liv at have. Og så kan man godt disponere over tiden. Man gør det nok ikke på samme måde, som man havde drømt om, men det er fantastisk. Og der er ikke noget bedre end at have sin egen forretning, træffe sine egne beslutninger. Jeg oplever virksomheder i dag, der skal jo snakke med 20 partnere for at finde ud af, om jeg skal ud og lave et foredrag. Eller der var militæret, så skulle du fandme gå op og ned af kommandovejen for at finde ud af, om skal man have en ny vandslange op på vaskepladsen. Det, der er fedt ved at være selvstændig, er, at du kan træffe din egen beslutning, og du kan gå fra tanke til handling sådan her. Og det er det, der er fantastisk ved at være selvstændig. Så der er rigtig, rigtig mange gode ting i det, men det kræver bare benhårdt arbejde i rigtig, rigtig lang tid. Og du går på kompromis med alle mulige ting og sager. Og du risikerer måske, at du kommer ikke til at have verdens bedste parforhold, fordi du bare er 100% fokuseret på din forretning. Men når du er der, hvor du gerne vil være, og du drømmer om at være, så kan du disponere over din tid og dine følelser. Og du kan disponere over, hvordan du gerne vil have din hverdag skal være. Og så er det helt fantastisk liv at være selvstændig. Så hvis du gerne vil være det, giv en gas, benhårdt arbejde. Jeg vil anbefale dig en ting.
Få en mentor, eller få en coach, eller find en, der er rigtig god til det, du gerne vil være god til, og så gør det samme som dem. Og få noget sparring hele tiden, fordi det er bare benhårdt arbejde. Og du vil finde ud af humøret, det kører sådan her op og ned, og op og ned, og op og ned. Det gør det også med alle mulige andre mennesker, men i særdeles, når man er selvstændig til at starte med i hvert fald. Så få nogen, der kan hjælpe dig. Nogen, du kan spare med. Nogen, der kan holde dig oppe. Nogen, der kan holde snuden i sporet hver evig eneste dag, du står op og går på arbejde. Fordi det er bare et fantastisk liv. Det er også udfordrende, men når du er der, så er det fedt. Så giv den gas, og vi skal bruge nogle flere iværksættere. Flere selvstændige. Bare se at komme derud af. Vi ses.